Hvad er det her? Hvad kan de? Det er knivbeskyttere. Nå, selvfølgelig. Ja. Ja, så har vi fået besøg af Helle Rimmer her i Køkkenflik, fordi Helle, hun skal hjælpe os med workshops fremadrettet. Det er så planen, så er det dig, Helle, ja. Du kommer i efterårsferien. Det skal jeg. Og hvad får man ud af at deltage? For det første så bliver det nok det hyggeligste bagekursus overhovedet, vi skal have gang i. Vi skal have hygge. Ja, hygge. Ja. Og vi skal have voksne børn sammen. Voksne børn så hvis sammen. Der er nogle børn, der har en voksen, de gerne vil have med til at hygge sig, så er det her, det skal. Ja. Og så har vi en række af forskellige kager, vi skal lave. Vi skal arbejde med mit yndlingsmateriale, som er silikone. Madeleines, det er den her fine lille form, som er en skal. Dem skal vi i hvert fald lave, for kan man få os dem, så kan man et væld. Så det skal vi. Ja. Ja. Så udover at vi får noget i maven og smager på det, så skal vi have noget. Vi skal bruge noget grej. Vi skal bruge grej. Ja. Det er det bedste af det hele. Ja. Jeg elsker gear. Ja. Og så er det jo det rigtige sted vi er her. Jo. Altså dels, så skal vi jo lave noget silikone. Det, ja, det ved vi. Men jeg er ret tosset med at lave mini tærter. Ja. Og hvis man har sådan en form som den her, en rigtig god mørdej, det er den jeg skal lære jer at lave. Ja. Man prikker dem ud, man putter dem på, og så dutter man lige sådan en her ned, så får man nogle meget fine, skarpe små tærter. Og dem skal vi selvfølgelig putte noget lækkert i, lemonkørt for eksempel. Lemonkørt for eksempel. Eller hindbær. Hindbær. Hvad med hvid chokolade? Nej. Det passer ikke. Nej. Nå, okay. Nå, det beklager jeg. Men det er jo dig, der er den, det er dig der ved noget om om smage og hvad har vi? Så det bliver godt. Hvorfor bager du selv? Nå, men det er sådan set det nemmeste spørgsmål i hele verden, fordi nå, jeg hygger mig gevaldigt i et køkken. Ja. Samtidig, og det hænger jo sammen med køkkenfri, ja, så synes jeg alt, hvad der hedder gear, alt, ja, hvad der hedder udstyr, det er rigtig sjovt. Og jeg bliver glad af det. Jeg får simpelthen et kick, hver gang jeg går ud i køkkenet og kommer i tanke om, at jeg skal lave noget. Ja. Det er jo vigtigt, at vi er sammen i køkkenet som mennesker, ja, på tværs af generationer og alder. Hvad kan man sige der? Har du nogle betragtninger, ja, om det? Ja, men masser. Jeg, okay, tror, det er så vigtigt, at vi får de der børn med ud i køkkenet. Ja. Og vi skal hygge sammen med dem, og vi skal bage sammen med dem, vi skal endda lave slik sammen med dem, hvis det er det. For det kan godt være, at vi starter med noget, der er usundt, men senere hen, så vil de med i køkkenet også lave salat og kartoffelretter og hvad ved jeg. Vi skal have givet dem noget inspiration, så de ikke har lyst til at købe færdige retter fremover. Super. Og nu kommer Line lige med. Ja, jamen, vi glæder os rigtig meget. Det har været meget sjovt, når Helle går i gang med bageriet ude i vores butik. Du har jo besøgt os før. Ja, det har jeg. Og bagt før den uge. Ja, det var super lækkert, kan jeg huske. Nå, det går så. Så. Kom der den 18. oktober. Det bliver rigtig godt. Ja, nu er Helle faktisk taget videre. Hun skulle ud til det søde liv og købe en masse remedier. Vi fik den her kage fra hende. En af hendes hjemmelavede kreationer. Og der er, det må være pistagenødder, og så er det valnød. Det er sødt, og det er lækkert, og det er crispy. Og det her, det smager uhyggeligt godt.